Thomas Frank, det var ikke kun 3 point i dag, det var også 2 mål af Teemu Pukki. Hvad er det for nogle ting, du ser i dag, som du er rigtig, rigtig glad for? Hvis vi starter med, super glad for sejren. Rigtig, rigtig tilfreds med Teemu Pukkis indsats selvfølgelig. Han arbejder rigtig, rigtig hårdt. Jeg synes, han viser den klasseafslutter, han er. Det første mål er meget intelligent og meget, meget høj kvalitet i det, han laver. Han er hele tiden en trussel. Han er kombinationsstærk. Han løber dybt. Han kommer med i feltet. Og jeg er slet ikke tvivl om, at det er en spiller, som vi kommer til at få rigtig stort glæde af. Han er en målscorer. Han kommer også til at være en rigtig dygtig målscorer i Superligaen. Hej alle jer derude. Vi glæder os så meget til den store Brømmedag den 16. oktober. Der er rigtig mange aktiviteter. 4-15. En rundvisning. Puste fodboldbane, pandabane, fodtennis og fodboldkrokket. Vi glæder os rigtig meget til den her dag. Det gør vi. Hvis du er medlem af Brømpe Junior, så får du Brømpedagen gratis. Og hvis du ikke er medlem, så er det bare at gå ind på www.brømpe.com/junior og melde sig til. Vi glæder os rigtig meget til at se jer. Det gør vi i hvert fald. Tilbage til studiet. Ciao.